Jeg er endnu engang gået på opdagelse over i faglitteraturen efter en god læseoplevelse til weekenden. I dag er jeg faldet over en historie om mennesket af Rane Willerslev, som er leder af Nationalmuseet. Den her bog den handler om, hvad vi i urtiden faktisk har gået og lavet, og så helt frem til i dag. Hvad er det sigende ved at være menneske? Har vi altid leget? Har vi altid udforsket? Og hvorfor har mennesket den her opdagelseslyst indboende i sig? En super spændende bog, let tilgængelig, med nogle nedslag om, hvad mennesket er som art.